Så er den galt igen ved lufthavnen. Det er havørre nummer 4, det her. Den er altså, det er helt klart en hjemtagning. Helt klart. Den er god. Og det er en rigtig spredt vas. Så man kan se, hvor lavt vandet er. Jeg kan faktisk rejse mig op i flyringen her. Vi skal ikke til at stå og lave eksperimenter her. Den der, den skal lige i nettet. Fint. Altså, det er spække med øret her. Der er simpelthen så mange. Det er så skægt. Det er slet ingen grund til at sidde i en flydring, men det var, nu kendte jeg ikke stedet. Man kan simpelthen gå ud og fiske ind af, når der er sådan en vind. Det er en god østen vind. Kommer jeg. Kom så. Lille vind. Det er helt klart. Helt klart. Flotte øret. Hoi. Men på den anden side set, altså, det er jo næsten. Jeg kan selvfølgelig bare knalde min. Jeg har min fryser i bilen. Oj, hvor er den fin. Hvor er fluen der? Vi kan lige kigge. Ej, det gjorde den ikke. Den her gang, så skal den ikke have lov at sætte ud i en celleudsætning. Den skal vi slet ikke have gang i. Så den får lige et gok. Den skal med hjem, den der. I morgen om sommeren. Der er ingen. Mange der siger, at man kun fange ører om natten. Så tager vi lige den sidste obligatoriske.